Som andre spildevandsanlæg tjener de penge på leveret spildevand. Forbered eller udnyt en eksisterende opbevaringstank med en kapacitet på halvdelen til hele den daglige mængde spildevand, der tilføres. Tøm spildevand og slam fra opsamlingskøretøjer i denne tank. Reducer spildevandets indhold af forurenende stoffer, før det ledes til de biologiske kamre. For at opnå dette skal du installere en beluftningsanordning, der reducerer for store mængder forurenende stoffer gennem oxidationsprocesser. Installationen af Aqua Vulcans flydende belufter er meget nem og tager 1-2 timer. Vi søsætter belufteren med en kran, sætter den midt i tanken og fastgør den til bredden med reb. Enheden er klar til brug. Når den er startet, blander og belufter den intensivt det forurenede spildevand, opfrisker det, reducerer lugten, fjerner giftige gasser og reducerer mængden af forurenende stoffer. Det tager kun 12-24 timers beluftning af rensekoncentreret spildevand, så det ikke påvirker driften af hele rensningsanlægget negativt. Proceduren er meget nem at implementere og tilgængelig for de fleste rensningsanlæg. Hvorfor implementere denne løsning og acceptere det infiltrerede spildevand ved meget højere hastigheder? EU-krav har gjort det mere effektivt at håndhæve reglerne for spildevand, der opsamles i andre tanke end afløbstanke og slam fra bundfældningstanke på husholdningsrenseanlæg. Det resulterer i, at mere spildevand og slam transporteres af spildevandstransportører. Spildevandsanlæg kan nemt øge deres indtægter ved at opsamle mere spildevand. Taksterne for at transportere spildevand er betydeligt højere end for spildevand, der udledes gennem kloakkerne. Desuden fastsættes taksterne for transport af spildevand af de lokale myndigheder og kræver ikke langvarige aftaler med vandvejene. Systematiske inspektioner udført af kommunerne har stødt øget mængden af spildevand, der bringes indisk. Man kan således øge spildevandsanlæggenes indtægter ved at modtage spildevand til priser, der er flere gange højere. Installer Aqua Vulcan belufteren, som få som hyldevare, og tjen penge på din spildevandsindsamling.